jo og køre op til de andre. Men hvis han så ikke dukker op, kan han jo ringe og udføre sig igen. Så vi kan jo godt køre op og lave mad til de andre. Nej, det er jo det, vi ikke ved. Hvad så, Werner? Kører det? Yes! Ja, det kører døde. Hvor langt er der på opfærder? Ved du, hvor langt der er? Nej. Okay, vi ses. Satan, Tommy, det er hårdt. Kom så, Sten. Oh, my God.